Velkommen til. Mange tak. Er I klar? Ja. Yes. Nu vil jeg nemlig bringe jer tilbage til EM-finalen i 1992. Jeg er meget spændt. Jeg er også lidt nervøs. Fold hænderne. Jeg er lidt jaloux over, at jeg ikke selv var i live dengang. Tag en god dyb indånding. Jeg var her ikke. Jeg var i første diamanter. Lyt til lyden af min stemme. Jeg håber, jeg kan blive hypnotiseret til at glemme resultatet. For at være helt ærlig, så virker det lidt urealistisk. 3, 2, 1, sov. Velkommen til Stor Fest. Den største dansk fodboldhistorie. For første gang Danmark i EM eller VM-finale. Er der nogen, der siger, starter? Hvem starter? Rigtig god fornøjelse. Vi skal bare ikke tabe med 4-0. Oh, det gider jeg ikke. Stefan Reuter. Nej, ikke allerede. Og det er muligheden for Stefan Reuter. Oh. Godt taget. Kæmpe chance. Godt, Peter. Hold kæft, hvor går det også stærkt. Og Præbe forbi Sivbæk. Og hvad det er, en ribe ligger der, hvad han er vinket. Oh. Kan de ikke godt få dem ud i en anden anlæg? Og han er stærk i mand-til-mand-situationerne, Jørgen Kohler. Ja. Kom nu! Kan der glasene med ind på midten, og der kommer John Jensen. Ja! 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 Fuck så for helvede. Hvem er 7? John fucking Jensen. Det er også heldigt, altså. Og vi er bare blevet kørt over. Og det er lige meget. Der er åbent nu højt tid. Efterberg. Efterberg. Afslutning for det. Fuck, hvor er han god. Samt Efterberg. Han er nu ved at få mig så meget med den. John! Stop bindet. Hvad er det her? Det er utroligt! Jeg fatter ikke, vi kan være sådan. Vi er på plads igen. Michael med en hånd. Michael! En hånd! En hånd! Gav han den lige med en hånd? Det her, det her, det går ned i historien. Kom så! Vildfart i nu! Og der kan Vildfart! Tyskland, træk ned! Fuck, vi har vundet hjem! Shit, mand.